Jeg står her med Leica, og hun er en F1'er Labrador. Fuld knald på. Og når jeg siger fuld knald på, så er det fuld knald på. Altså som i ecstasy. Og hvorfor? Pind, bold, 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 bold. Ecstasy, ecstasy, ecstasy. Fuld knald på. Nu har jeg gået og trænet hende her i en 6-8 dage. Og hun kunne jo ikke alle de her ting, som jeg egentlig prøver at vise jer nu her. Hun kunne slet ikke sidde ved siden af os. Overhovedet. Der ligger en anden lille hund herovre, det kan I se om lidt, når det er, vi går rundt. Hun kunne ikke sidde ved siden af os. Hun havde som en firehjulstrækker, virkelig som en firehjulstrækker fremad. Hun nappede, du ved, når vi tager hænderne ned. Hun havde ikke nogen tænd- og slukknap. Og når jeg siger tænd- og slukknap, så er det fordi, at nu kan vi tage hænderne ned her, og egentlig bare age hende. Det var hun heller ikke i stand til, uden at hoppe og springe og danse. Hun er 11 måneder gammel. Hun lærte at gå pænt. Hun har lært at følge efter os. Hun har lært at komme på et indkald via et godbidstræ, som jeg gerne vil vise jer, hvordan at vi egentlig har gjort de her forskellige ting. Nu skal I se, hvad hun egentlig er blevet i stand til. Og det er lidt mærkeligt at se, når det er, at man ikke ser hende med fuld knald på. Men det havde hun altså. Mor og far ved det jo. Og så skal det også siges, at alle de her teknikker, nu viser jeg ikke teknikkerne, men det kan I se inde på vores VIP Academy. Der er de ikke kommet ind endnu, lige med hende. Men det kommer de. De kommer ind, Leica kommer derind og være, så man kan se det. Nu skal jeg se her. Hun har lært, 1. at sidde ved siden af os. 2. at sidde og blive pettet, lige så stille og roligt. Hun har selvfølgelig fået godbidder for det, det er klart. Hun kan følge efter os. Sådan her. Leica. Kom, kom. Det kan betale sig, følge efter os. Betale sig, kom hen og sætte sig på plads. Og få en godbidder. Det kan også. Hun trækker heller ikke. Hun trækker jo som 8 år jo. Kom plads. Nu kan vi gå med hende sådan her. Lige så stille og roligt. Og hun behøver altså ikke de her godbidder hele tiden. Hun får dem selvfølgelig og bliver belønnet for det. Og min hånd kommer ned og giver hende en godbid, eller kommer ned og laver det her target på hende. Så det er noget, der bliver tilgængeligt pludselig. Derfor går jeg med min hånd her. Så trykker hun på den, og det får hun selvfølgelig noget for. Hun har også lært at egentlig ignorere de andre. Og se, hun kigger lige, altså de andre hunde, hun kigger lige på den. Det er okay. Hun kan, igen, jeg går væk fra hende. Hun gider ikke at gå væk og lave alle mulige andre ting. Hun er en hund med fuld knald på. Og først så skal vi altså have alt det her med, kom skat, sæt. Sæt. Først så skal vi altså have den her ro på, inden at vi kan belønne hende for det her fuld knald, hun har på. Fordi det skal vi bruge i jagten, det skal vi bruge i alle mulige ting. Men hvis ikke du har fundamentet på plads, altså hele kælderen, så går jeg altså ikke putte mursten på, og så begynder at komme derop af, før vi får det. Og det vil sige, den her ro og hele basis skal altså være på plads. Og det er det, vi har gået og trænet de her sidste 6-8 dage. Så har vi også lavet indkald på hende. Det vil sige, sæt. Det kan egentlig godt røbe lidt over for jer, at sæt. Ja, hun vil gerne være ved siden af mig hele tiden. Sæt, skat. Bliv. Bliv. Altså et indkald, hvor det er lige så stille og roligt, at vi siger, Leica, kom. Så hun kommer tæt på, fordi det kunne hun heller ikke. Hun kom hen med bolden og var i det, vi kalder rugbyindkald, altså 1,5 meter fra os. Ikke? Og det har jeg egentlig vist hende sådan her. Det vil jeg godt vise jer, hvordan vi gør. Men hun kan med ro på, slappe af, tage det roligt, følge efter os, gå pænt. Kom, Leica. Sæt. Og det er den her måde, vi laver indkald på. Det er, bliv, at jeg smider en godbid herhen i træet. Lige så stille og roligt. Leica kigger på mig med kontakt. Hun skal lige sidde. Leica, sæt. Kig på mig. Søger. Så skal hun lige finde den. Godt, skat. Det er sådan. Og så hænder. Det gjorde hun i øvrigt også, hoppede op af os. Og det er jo en af fordelene ved, at det er, at vi lærer dem med det her indkald, og så sidde foran os, for det kan ikke betale sig at hoppe op af os. Så det var det. Men sådan laver vi altså et indkald. Så det her godbidstræ er jo ikke bare sådan en fjolleri-ting. Det er noget, vi bruger dybt alvorligt. Og når vi bare går med vores hænder, og egentlig bare er, og lille smiler ligger der, og bare er der, og hun ignorerer den, der er faktisk en fugl derhenne, som hun også havde med, hvad skal vi lige, kigger hun ikke på mere. Jeg går væk fra hende, slår mig på låret, hun trykker på min hånd, og jeg kører hende selvfølgelig ned i tempo. Det er klart. Jeg kan også godt køre hende op, altså med fuld knald på, men det kommer lige så stille og roligt, hvor man kan prøve at sige, nå okay, kan vi gøre det med lidt mere tempo?
så hvor hun gerne vil have det. Eller som hun gerne vil have det. Sådan det her. Men jeg mærker efter hendes åndedræt. Hvordan har hun det? Altså, kan hun håndtere det? Kan hun styre det? Bliver hun stresset? Bliver hun stresset på den gode eller den dårlige måde? Og prøv at høre her. Alt det, hun har haft, det skyldes én eneste ting. Bolden. Bold. Ecstasy. Bold. Ecstasy. Bold. Ecstasy. Så du giver bare din hund ecstasy hver eneste dag. Prøv at høre, hver gang du kaster en bold. Jeg tror, jeg kommer til at lave 100 videoer om det nu. Kast bolden og giv den hund ecstasy-pille. Lad være med det for fanden. Hvis ikke... Hvorfor skulle du gøre det? Der findes så mange andre fede lege, I kan se inde på hos os, og I kan se det på YouTube, og I kan se det hos alle mulige andre trænere, og lære det at gå ud til hundetræning og lære det. Hvad det er, vi kan gøre for at ikke motivere hunden, men for at aktivere hunden i hjernen og i næsen og alle de her ting, alle de forskellige sanser, de har. Kom, skat. Sit. Så hellere begynd at lave noget god træning med hunden, i stedet for at kaste den der skide bold. Prøv at høre, lad dem gøre det, dem der skal lave alle det her boldelej. Lad dem gøre det. Men dig er det bare ved at have en familiehund. Lad være med det. Det er en rigtig, rigtig dårlig idé. Din hund bliver stresset. Så, kom skat. Så I kan altså se liker herinde på vores VIP. I kan ikke se dem endnu, fordi de er ikke blevet lagt ind endnu. De er jo først blevet filmet nu her, så de skal lige op forbi en, der sætter nogle tekster ind og ting og sager, ikke? Og så kommer de ind på VIP'en. Så vil du også gerne træne selv og lære din hund nogle af de her ting, så kan du gøre det på vores VIP. Ellers så kan vi også gøre det på de her 8 dage om, hvordan jeg gør det. Men jeg vil egentlig allerhelst have, at I selv gør det. Fordi så har I gjort en indsats. I har gjort noget, I har. Det betyder ikke, at bare fordi du kommer og afleverer din hund på 8 dage, at du ikke har gjort en indsats. Det har du højst sandsynligt. Men jeg synes, det er federe, at det er, at man selv er en del af det, og så ser at komme derud og lave noget. Ikke? Så nu står vi med en Leica med fuldstændig ro på, der ikke står med tunge og hænger ud af halsen på hende. Og alt det her. Nu får vi en Leica, der er observant på os. Så god træning og god dag til jer andre derude. Så hygger vi os lidt videre. Kom skat.